Hej, jeg hedder Jens Munk. Jeg søger stillingen som opsøgende journalist hos Hus Forbi. Jeg vil rigtig gerne være målrettet fødselshjælper til mine hjemløse medmenneskers unikke historier. Og få dem ud og leve blandt danskerne og hjælpe til at gøre en forskel. For det er de. Unikke altså. Selvom vi mennesker har meget til fælles, så lever vi alle et unikt liv. Vi har derfor alle helt særlige historier at fortælle. Tænk sig, 1 ud af 1000 danskere har ikke et sted, de kan kalde hjemme. Det er godt nok mange. De har ikke et sted, som giver ly for vejrets rasen eller overgreb, andre menneskers foragtelige eller ynkende og overnysgerrige blikke. Hver dag, døgnet rundt, året rundt. Selv hvis der er tag over hovedet på herberget, eller over sofaen hos den hjælpsomme ven eller bekendte, eller over hospitalsengen, så er du stadig hjemløs. Selvfølgelig skal danskerne have de barske kendsgerninger ved, hvor hårdt, usundt og brutalt livet som hjemløs kan være, og hvorfor mennesker overhovedet bliver hjemløse. Men der findes også løsninger. Der findes historier om hjemløse mennesker, der får den rette opmærksomhed, omsorg, hjælp til at komme bare lidt videre i dagen, i livet. Det kan være hjælp til at lindre psykiske lidelser, til at kontrollere eller få bugt med et misbrug, til at få fysikken på højkant, eller bare en kærlig arm, et varmt hjerte, et varmt måltid. De historier er mindst lige så vigtige at fortælle, for erfaringer viser, at det i høj grad er historier om løsningerne for mennesker og magthavere til at række ud, til rent faktisk med konkret handling og støtte at ændre tingene til det bedre. Især hvis det er menneskene bag statistikkerne, der selv fortæller om deres menneskelige, unikke oplevelser. Men det skal de fleste mennesker faktisk have hjælp til at gøre, så det bliver lyttet, så der bliver lyttet ordentligt efter. Det er ikke let, og måske især ikke for udsatte mennesker, hvor livet gør ondt og overskuddet derfor er lille. Med professionel viden om det at fortælle historier, konkret erfaring med at dele denne viden med mennesker, der er udsatte og har noget på spil, teknisk snilde, oprigtig nysgerrighed, uforstilt empati og selvfølgelig den nødvendige tålmodighed, så kan jeg sammen med jer løfte den opgave, som Hus Forbi har forpligtet sig til at løfte. Jeg håber meget på at møde jer og få mulighed for at fortælle, hvordan jeg forestiller mig at gribe den her vigtige og dybt meningsfulde opgave an. På gensyn, håber jeg.